Udbuddet gælder altså indtil jeg har haft 3 vindere. Så prøv at høre her. Det vil sige 3 eller 500 kroner for et kvalificeret svar. Jeg har 3 vindere her. Det vil en hvilket... Godmorgen. I dag er det Bjarkes fødselsdag. Hurra. Hurra, hurra. Det er okay, far. Det lyder nok bedre, når man er 2. Tillykke med fødselsdagen med dig. Kom du til at tænke på mor? Ja. Det skal nok gå. Ja. Altså Kevin, han har lov nok noget fra mig i aften. Sådan en fødselsdagsarrangement. Men altså, fordi du er blevet myndig, så behøver du jo ikke at lade din gamle far i stikken. Jeg troede, vi havde snakket om det. Det er jo ikke forbudt at ombestemme sig. Tillykke til mor. Tak. Har du så fået hår på cigøjner eller hvad? Lad os se. Flød 38%. Ja, det er til kagen. Nå, fedt. Så du tager kage med i aften? Ja, det gør jeg vel. Cool. Jamen, skal vi bare noget at skylle ned med, ikke? Aberne skal jo ikke tørste. Kan du ikke have en tur på farsen i knaller? Det kan jeg ikke. Du kan jo aldrig, altså. Men er det fordi, du skal hjem og fest med far eller hvad? Jeg skal bare høre. Ja. Hvad fanden er det her? Det er ikke noget. Det er sgu da Margrethe. Slap af, mand. Hej. Hej, god dag. Hej. Du er forelsket i hende, jo. Hvad fanden laver hun ellers i din punkt? Jeg ved ikke, hvad der snakker om. Vi har aftalt med gutterne, at vi mødes 7:30 i aften. Fuck, mand, det bliver så svedigt. Bare vent og se. Desuden så har jeg et lille kort i ærmet. En lille surprise. Tak, Kevin, fordi du beholdt min fødselsdag. Men jeg kan altså ikke alligevel. Hvad fanden snakker du om? Selvfølgelig kan du det. Det er din fødselsdag for det. For Bjarke, du er 18 år nu, mand. Du bestemmer selv. Du gør lige, hvad du har lyst til, ikke? Seriøst, det bliver så svedigt, mand. Bare vent og se. Min far, han har det ikke så godt. Jeg bliver nødt til at blive hjemme hos ham i aften. Det er din fødselsdag for helvede, mand. Se det på den lyse side i år, der kan hun ikke stoppe os for at drikke os fucking lamme. Altså, din mor. Min far, han er skideked af det. Du er sådan en wanker, mand. Jeg kom bare for at sige tillykke. Tak.
Hvad er der så fest i aften, eller hvad? Nej, jeg skal bare være hjemme i aften sammen med min far. Er det ikke lidt kedeligt? Skal du slet ikke ud og fejres? Jo, Kevin han holder med i aften. Fedt. Er det for piger? Der kommer ret mange drenge, men det kender du sådan set. Altså, du kan bare komme, hvis du har lyst. Det vil jeg da gerne. Okay. Så ses vi bare senere. Hvordan går det med din far, Kevin? Og det går fint nok. Altså, han drikker stadig vodka, som om det var vand, så... Hey, hvad så, lillemor? Gør det? Prøv, jeg har arrangeret hele lortet til i aften, ikke? Faren er sendt på bodega, og gutterne til at købe salgsdager, så... Er du okay, far? Det er bare løgn, dreng. Jamen, vi kan da også bare nøjes med rom og smøg i aften, ikke, Bjarke? Nu er du blevet en rigtig mand. Hvad, skal vi skrive eller hvad? Min far har det ikke så godt, Kevin. Han skal sgu da bare lære at drikke soverne ud, ligesom min far. Når han har dasket Gitte lidt, så går han bare ud i marken og drikker sig stiv. Og når han så kommer hjem igen, så har han glemt alle de blå mærker. Han er i gang med at lave krebinetter, og han glæder sig til at give mig gaver i aften. Så kan jeg da ikke bare blive væk. Hun er lige kæft og tage en sov, ikke? Du skulle lære at tænke lidt mere på dig selv, altså. Se det på den lyse side, så er der bare flere krebinetter til farmand, ikke? Fy for satan, var den led, mand. Var den slem, mand. Ja, nedturen er ikke så nice, men opturen bagefter, det er meget godt. Det smager af skyllemiddel, jo. Slap dig af, mand. Skal vi så skride eller hvad? Hvad? Shit, mand. I dag er Bjarkes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, for som han har ønsket sig i år, med dejlig chokolade og kager til. Skål! Skål! Ved du hvad? Hvad? Jeg har endelig taget mig sammen til at invitere Margrethe. Det kan være det hende. Nej, jeg tror, jeg ved, hvem det er. Men hvis jeg sagde det, så var det ikke nogen surprise, vel? Hvad siger du til det, Bjarke? Er du fornuftig, Anne? Det er noget andet med Margrethe, hva' Bjarke? Er det nice? Ej, nu er det også en rigtig mand. Shit, mand.
Du må drikke, dreng. Du så glå, mand. Flyt dig. Så for sent. Du kender Kevin. Det er bare sådan noget, drenge gør. Fedt, ikke?